I 71, der bliver kvindefodbolden en del af Brøndbyernes IF. Hvordan husker I det nok mest, der er fint? Jamen altså, det er jo sådan, at kvindelandsholdet, de vinder VM i 71. Og det tror jeg, det er det, der er med til at sætte gang i, at nogle af pigerne, eller der render rundt herude, de gerne vil starte op med at spille fodbold. Og der er det sådan, at Per Bjergaard, han var jo formand på det tidspunkt der, og en af hans medarbejdere, hans sekretær nede i hans klinik, Karen Olsen, hun bliver så den første kvindeformand. Og starter med at få samlet det der sammen. Så det er sådan, jeg husker det. Hvad kan vi sige om sådan kvindefodboldens spæde år i Brøndby? Altså, var det sådan noget hygge fællesskab, lidt ligesom det var i starten på herresiden? Eller sådan. Hvad var det, der drev det? Var det fællesskabet? Det jeg hører efter at have snakket med en masse mennesker omkring alt det her, det er netop hyggen, samværet og det, de havde sammen omkring det. Og mange af dem fortsatte jo i mange, mange, mange år. Og oplevede også, at nogle af de få unge, der var dengang, at de også kom til at spille sammen med dem som seniorer senere hen. Ikke? Så det er sammenholdet, som er i klubben, som også var dengang og var nok tykkere dengang med sammenhold og det ene andet, for der var jo ikke alle de her store faciliteter og alt muligt andet, man kunne på andre måder, som er i dag. Så. Var det så egentlig ikke helt naturligt, Finn, at kvindefodbolden selvfølgelig også skulle være en del af Brøndbyernes IF? Jo, det var det. Det var det, men der sker også det her forløb der, som Jan er inde på, at der kommer en træner, der hedder Gilbert, og det er ligesom ham, der er med til at løfte hele processen. Og føre det til noget seriøst, kan man sige, hvor det ikke kun var hygge, men hvor de også kom til at vinde rækkerne og spille fornuftigt. Men det blev aldrig det helt store, før vi tog fat i det senere. Nej, og lad os springe til det, der sker der i, er det 99, hvor Brøndby rykker ned? Eller hvem var det, rykker ned? Ja, de var ned? Rykker ned. Brøndby rykker ned. Ja. Og hvad er det så, der sker der? Jamen, der sker det, at DBU, de i den periode, der starter de et projekt, hvor de vil højne kvindefodbolden i Danmark. Og de har en målsætning at gå ud og sige, dansk kvindefodbold i verdenseliten. Og det er den bølge, vi springer med på. Og det er der, at amatørbestyrelsen siger, nu skal vi se, om vi kan lave det samme gode fodbold og resultater på kvinde- og ungdomssiden, som vi har gjort på herre- og drengesiden. Og det foregår på den måde, at det arbejde, jeg selv havde haft i amatørbestyrelsen med at tage mig yndlinger og juniorfodbolden, den var kommet til Kim Vilfort, der var blevet talentchef. Det skulle han nu tage sig af. Og så er det naturligt, at Bjergaard siger til mig, Finde, kan du ikke tage dig af det her? Og så blev jeg sådan en projektleder for det, og fik samlet op på det her. Og hvordan oplever I så de følgende år? I forhold til, hvordan kommer det her fra land? Jamen, det gjorde det ved, at vi gik ud og fandt de bedste spillere, der var. Og vi fulgte meget tæt med i det, og vi rykkede så op året efter, at rykkede vi op igen i divisionen. Vi havde en træner, Kim Bachmann. Så kom Peter Sigård til, og hans kone Nette. De var i Hillerød, og Hillerød havde nogle rigtig gode spillere. Katrine Påske, og Gitte Andersen og andre, dem flyttede vi, og den vej byggede vi holdet op. Og vores målsætning var jo, at vi skulle gøre det så godt herude, at vi kunne forstærke landsholdet. Det var hele tiden landsholdet, vi havde sigtet, og så håbede vi selvfølgelig på, at vi kunne vinde nogle mesterskaber. Og i dag er det jo så blevet på de her 21, det blev til 12 mesterskaber, ja. Omkring 10-11 pokalsejre og sådan noget. Og det har været en kæmpe succes. Ikke mindst, det allervigtigste var jo, at den udvikling, der kom med de kvindehold der, gjorde jo, at pigerne de fløj ind i klubben. Og der var Jan jo en af dem, der tog sig af det, og fik det der bygget op sammen med nogle andre trænere. Og så blev det ligesom en fødekæde, vi fik lavet. Ja, hvordan bar jeg ad med det, Jan, med også at få skabt det her talentmiljø, hvor man begyndte at dyrke sin egen, og ikke nødvendigvis skulle plukke dem alle mulige andre steder fra? Jamen, det kommer jo til at ske der i
6-7, hvor at Per og Finn kommer og spørger, om jeg vil være ungdomsformand for pigerne. Og det ville vi jo, jeg ville da gerne være med, og jeg fik også de andre med på ideen. Men kravet var bare, at vi ligesom også skulle have samme træningsforhold, som drengene havde på det tidspunkt. Og skulle begynde at træne 3 gange om ugen, helt ned til U10. Og det gik de jo sådan set med på, selvom de smågrinede lidt, fordi det var ikke naturligt i pigefodbolden, at man trænede så meget, som man gjorde dengang. Og dengang, der var vores årgang 94-95, som var meget talentfulde. De første, vi ligesom sagde, at de skulle være, de var lilleputter på det tidspunkt, og om 3 år efter, så skulle de være danske mestre i junior. Og det blev de også. Vi fik sat struktur på og alle de andre ting. Og mange af de her spillere kom faktisk også op på vores ligahold. Så faktisk lige siden dengang har vi løbende haft imellem 6 og 8 spillere i truppen, som er en del af vores egen navl. Og det synes vi jo er ganske fint på den måde. Hvordan har du, Jan, oplevet udviklingen så fra der 0-7-8 stykker og frem til i dag? Der er jo sket rigtig, rigtig meget. Jamen heldigvis er der jo sket rigtig meget, og det betyder jo også, at det oplevede Finn jo også i sin tid også, men at vi ligesom skulle, vi kunne ikke bare leve på laurbærrene og tro og blive ved med at tro på, at vi hed Brøndby, og så kom spillerne automatisk. Og det mærker vi også på ungdomssiden, hvor at andre klubber også er begyndt at satse. Men vi har stadig nogle af de bedste forhold her i Brøndby, og kan blive ved med at producere de her unge spillere til seniorbolden. Men der er ingen tvivl om, at når vi så begynder at snakke senior i forhold til nutidens i dag, i forhold til hvad der sker i udlandet, jamen, der sker jo en himmelflugt til udlandet. Altså, da Lars, landstræneren, kommer til i tidens morgen som landstræner, der var 8 spillere, der spillede i udlandet. Nu er der over 40 spillere, der spiller i udlandet. Og det betyder jo, at i Danmark skal man til at gøre noget andet, end man har gjort før. Fordi det er ikke kun den allerbedste, der ryger til udlandet mere. Det er også nummer 2 og 3, der ryger til udlandet og får de oplevelser. Og det betyder jo så bare, at vi skal til at tænke anderledes igen. Og ja, fordi der er jo også flere klubber herhjemme, som satser stort og som kaster mange penge ind i kvindefodbolden. Det er jo godt, at der bliver kastet nogle penge ind i systemet, men det gør jo også, at vi herude i Brøndby, som I siger, ikke kan hvile på laurbærrene, men skal finde vores vej. Hvordan ser du Brøndbys vej fremadrettet i det her kvindefodboldunivers? Jamen, hvis vi kigger igen i forhold til de forhold, en ting er de forhold, vi har nu, men i forhold til de forhold, som Brøndby Kommune også har været med til at give os, når vi kigger ud igennem her, det her kæmpe byggeri, der er i gang lige nu, og det omklædningsrum og de ting, pigerne begynder at få, så kommer vi til at være på højde med, nærmest med herrene, i forhold til forholdsmæssigt, med omklædningsrum og alle de andre ting. Det er der ingen tvivl om. Så er det jo så bare økonomi i forhold til, når der kommer en amerikansk ejer af en eller anden, som har et stort hul og bare kan proppe penge i. Det har vi også oplevet på herresiden. Jamen, så må vi jo gøre noget andet, der gør, at man synes, det er bedre at være her. Fordi jeg tror ikke kun, piger tænker ikke kun kroner og ører. De tænker også, hvordan har de her forhold og sådan nogle andre ting i den sidste ende. Og så falder det vel igen endnu mere tilbage til talentudvikling og dyrke sin egen spiller. Hvis nogle andre har flere midler til at gå ud og købe, det har vi også set på herresiden, så må man lave dem selv. Ja, så man kan sige, vi havde jo kæmpe succes med det der arbejde, vi gjorde. Og de første 10 år der, hvor vi jo til VM i 7 i Kina havde 10 spillere med. Og det var jo fantastisk for foreningen, da vi startede der 8 år tidligere, sagde, vi skal se, om vi kan gøre det samme ved kvindeholdet, som herrene, der var repræsenteret med 11 spillere til EM i 92, hvor de vandt. Her var de en enkelt scoring fra at komme til OL, og det var jo det, som vi alle klubber i Danmark og DBU havde arbejdet på. Det var, at vi i fællesskab skulle prøve at vinde, altså komme til OL, så vi kunne få det løft
og det er blevet mere populært, kan man sige, bredt i befolkningen, ligesom der var sket med håndboldlandsholdet. Hvis man kigger på det fra min stol, så var det sådan, at vi havde også mulighederne. Vi havde mulighederne for at gå ud og hente to verdensklassespillere. Oppe i Umeå havde vi nogle år forinden tabt til dem i en europæisk kamp. De havde en brasiliansk spiller, som var verdens bedste. Og der var Benevinter, som har hjulpet klubben uendelig meget i alle de år, vi har eksisteret med fetal fodbold og så videre. Han ville godt finansiere sådan, at vi kunne gå ud og styrke angrebet på de hold, vi havde, så vi kunne vinde Champions League. Det var han klar til. Og der er det rigtigt, som Jan er inde på. Der valgte foreningen en anden vej at gå, og sagde, at vi vil bygge det op med de unge piger, der er i Københavnsområdet osv., og træne dem godt, og de skal ind på vores hold. Og det er jo det, vi har set i den seneste periode, hvor mange piger er rejst ud, og så har de lykkes med at producere ned fra ungdomsafdelingen. Og det er jo fantastisk godt. Men vi står nu og vipper og siger, det er ikke sådan lige, vi kommer til at vinde Champions League det næste par år. Fordi at de rejser hurtigt ud igen. Ja. Men vi har haft muligheden, og der valgte man anderledes. Og det er jo fint nok. Men der skal mange flere penge til i vores kvindeafdeling, for at vi kan vinde en europæisk turnering. Det er der ingen tvivl om i dag. Det skal man have. Og man flytter pigerne over eller kvinderne over i selskabet, det er der ikke nogen af os, der ved. Men det har vi jo talt om mange år, men det er jo ikke rigtig blevet til noget. Nej, altså hvorfor ikke? Er det ikke naturligt? Det er jo også det, de gør i AGF og AB og alle mulige andre steder. Ja, så er Jan Bæk. Det er jo Jan Bæk, der har styr på det. Selvfølgelig er det det, men det er også uden at vide det 100%, men AGF har jo også et stort stadion, de gerne vil have. Det kan også være, at der er noget der ligger ind under det i forhold til at også gerne vil have den anden af kommunen ligesom gå ind og ligesom også påpege det i forhold til, uden at vide det 100%. Men jeg tror, når tid er, så kommer det, og ellers må vi finde en anden vej, fordi der er så rivende udvikling i dansk kvindefodbold. Og det er ikke kun på banen, det er også udenom, at der bliver større og større krav til dansk kvindefodbold og klubberne rundt omkring, og forhåbentlig begynder der også at komme andre penge ind i systemerne på den måde. Men vi kan ikke kun leve af vores talenter, det kan de heller ikke på herresiden. Og vi skal huske på, at så længe der er to pladser at spille om og kunne komme i Champions League, så er det det, vi skal gå efter hver år i Brøndby, fordi det er det, der er sjovest, det er det, der er det mest spændende for en kvindelig fodboldspiller at komme ud i. Og i forhold til landsholdet, som Finn lige siger, der hvor vi vinder faktisk sølv nede i Holland, der er vi altså fem af egen spillere fra Brøndby, der spiller finalen dernede, plus et par stykker på. Så det er jo noget af det, Finn og dem sat i gang i tidens morgen, har jo fortsat hele vejen op igennem, og i 17 eksploderer det jo så bare med det udlandske marked i forhold til de danske spillere. Ja. Så lige en afsluttende spørgsmål sådan til jer begge to. Et meget åbent spørgsmål. Er fremtiden lys for kvindefodbolden i Brøndby? Hvis vi skal se, nu har vi jo de første 50 år. Ja. Hvis vi skal se frem på de næste 50 år, er så optimistiske på vegne af kvindefodbolden i Brøndby og pigefodbolden? Kvindefodbolden vil altid være i Brøndby på en eller anden måde. Spørgsmålet er jo bare om, hvordan det bliver fremadrettet i forhold til. Fordi spørgsmålet er, om vi som forening kan blive ved med at og leve op til de krav, der bliver ved med at blive stillet og højere og højere. Og spørgsmålet er, om der kommer noget nyt krav, som gør, at man ikke kan være forening eller noget andet i en liga. Så er det jo, at man må tage en ny beslutning og sige, hvad skal der så ske med alt det her i forhold til? Man skal også huske på, at de indtægtskilder, vi har overfor, bliver også forandret i forhold til og alle de andre ting. Ikke? Så det hele skal jo hænge sammen, men kvindefodbold og pigefodbold vil altid være i Brøndby. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Men jeg tror også, som Jan er inde på, det er en kombination af vores egne talenter, og så hente ud fra dem. Jeg tror mere, at vores klubber er interesseret i at hente danske spillere. Det kunne være en dygtig spiller over i AGF, eller
Eller skulle der være en enkelt god spiller i Fortuna, man kunne flytte eller sådan noget. Eller måske lige på den anden side af søen. Den store satsning med, at der bliver flere udenlandske piger på, kvinder på vores første hold, det tror jeg slet ikke på. Det er ikke os på det her segment her. Nej, altså... Det vil det ikke være. Vi har jo mærket det i år, Finn, hvor vi har haft de allerflest udenlandske spillere overhovedet i en trup. Ja. Hvad det i og for sig betyder. Ja. Altså, det kræver meget arbejde. Det kræver også for trænerne generelt. Og det er jo også det, der er med til at ligesom at sige, at det har bølget lidt. Men, men det er jo klart, når man står med så mange nye, og nogen kender slet ikke sproget og alle sådan andre ting. Ikke? Og det er jo den erfaring, I også har haft med de forskellige typer, ikke? I skal have tak, fordi I begge to var med her til at gøre os lidt klogere på de første 50 år af kvindefodbolden i Brøndby. Vi glæder os til de næste 50.